6 5 bliver modtaget. 4 5 og 0 4. Og Kastrup taget ingen kører. Her er 6 5. De sadler op og rider ned omkring Lea 1 og 3. De søger ind igennem byen og kommer frem på omkring Lea 4. Her går det i flyverskjul, således at 7 3 kan komme igennem. Bekræft skift.
afladet det. Skift. Ja, det har vi med. Og hvad? Vi har sådan ud, der er, skal være en. Op i den gård, der hvad er det, den der? Det er en fandme ikke hård. Fuck, man. Det er det.
Det lyder, at vi skal have nøje over på alle vejen. Hvem? Det er ved at forberede indforberedelsen med en bort. Okay. Nå godt. Har du indsigt på infanteri i den retning der? Hvid går. Det er nok ikke så smart, at du sidder lige der, hvis jeg skal...
Hansen! Der er en KS. Kom ind til huset her. Vi går alle varme os. Ja! Jamen ham der satan, når du kommer ud! Vent, vent, vent! Vi er tilbage igen, ikke? Kom her ud! Her! Ja! Og dyshjælper! Vi er ude med fire.
Kan du ikke køre nogle smøger? Jeg kan ikke køre nogle smøger, hvad er det så meget? Jeg kan ikke køre nogle smøger.